Husk at like alle mine filmer ude på YouTube. Lige med det samme, når I får tid til det. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis I gør det lige med det samme, når I får tid til det. Og det er bare så, jeg ved det. Så. Sådan der. Det er lige, du skal tisse, ikke også, Bølle? Det kan du altså godt lige få gjort. Sådan der. Så. Lige lidt mere med. Ja, det gør. Nej, Bølle. Nej. Du må ikke tage bladet. Så er det der. På ret mange par en film. Han lige får lov at snuse lidt.